ramte ikke rigtigt den der, men den havde, den havde den rigtige retning. Ja. Det var den, han var ramt på sidst, så... Flot slå, det der. Rigtig flot slå. Det var... Det, vi snakkede om, det var der, der var nøglen til det. Super godt slå. Og så satte han sig altså på halen her for anden gang. Så skal han bare være koncentreret og stille og roligt, og den kommer igen. Nu har han. Han forsøger at ryste den af sig af Bulgaren. Ja. Forsøger at overleve et minut tilbage. Tredje omgang. Og skal han bare køre dybt af leveren i stedet for. Parader lige høj, så skal leveren bare ind i stedet for. Ja, det kan også gøre. Det gør hård skade. Det kan du tro. Åh, det er flot slået. Men han bliver på benene, Bulgaren. Og de vil lære til at ramme dybt. Ja, fordi leveren der er helt, den, helt åben ind til leveren. Du skal bare træde et skridt til venstre, så slår du op under. Åh, det er flot slået igen. God serie. Sådan leveren. Ikke rigtig adresse på den. Der ser jeg lige... Han ikke tager nogen chancer. Han fører, så det er kun hvis muligheden er der, at han skal gøre den. Skal arbejde bare. Ja. Gør os færdigt. Ej, ej, ej. Den sad i det hvide. Og den bliver han så talt over. Kasper. Og ingen... dommer ville tage... Det var tage ikke. Noget til det der... Den sad på den hvide, gør den ikke? Det synes jeg. Det er svært at sige. Vi har rystet på hovedet rundt omkring. Ja. Vi er klar til at fortsætte uden konsekvenser. Det var træthed. Det var for at få en pause. Ja, han lavede det nummer der. Den sidder på det hvide. Det var, ja. Det var et billigt trick. Ja. Fra Bulgarien, det der. Det var lige for at få 2 millioner. Eller to minutter mere luft. Men det får den anden jo også. Så Kasper nu, han er også... Ja, frisk. Ja, det er godt, det der. Ja, det ser i hvert fald ud som om, det var Kasper, der brugte det her mest ud af den pause der. Og Bruds sejler. Siger han ikke er i nærheden af at være ramt Kasper Brun her. Kasper Liv. Står dog. Talen over ham. Klar igen. Nej, ro på. Han skal ikke forivre sig. Nej, bare tage det helt roligt. Ja, han kunne selvfølgelig ind og vise Bulgaren. Jeg var ikke i nærheden af at være ramt af det der. Ja. Ah, det er flot slået. Og laver uppercut. Går lidt baglæns igen. Jagter det hug. Der kan afgøre det her før tid. Det kommer ikke. Kasper Brun går også tiden ud. Men det er ingen som helst tvivl om, at han også får sejren i den her match. Kasper Brun, du får nogle rigtig gode uppercuts ind på ham undervejs, og han er også rystet. Hvad er din fornemmelse af kampen selv? Jamen, jeg føler, at jeg styrer den hele vejen igennem. Kører godt med jabbe hele tiden, hvor jeg også har fået bund i det. Og så er jeg kommer ind til at slå nogle kombinationer, hvor jeg så kan fyre mine bomber af.